Så er det igen tid til det legendariske 24-timers løb. Le Mans. Danmark har stolte Le Mans-traditioner, og aldrig før har der været så stor dansk deltagelse som i år. Så må der gives gas, mine damer og herrer. Le Mans, lørdag den 11. juni på TV2 og TV2 Play.